多美啊！许我起落了，算了算了。青春。Det ligger for helt nede ved hytten. Og jeg har været over med det. Det der lå derovre. Den er mere end 6-6, den der. Ja. Så filmer jeg. Står den helt derinde, mand. Den er grov, den fisk der. Den er grov, den store fisk, mand. Ej, den er større end 6-6, den der. Det er helt 100. Den er vild. Den er 7-8 kilo eller sådan noget, den der, tror jeg. Ja. Ja, hvis den ikke er større, ja. Prøv at se siden på den. Hold kæft. Ja, det var rigtig godt timet.
havde, jeg skulle lige have den.